Jeg skulle lyst til en cigar. Satan! Har kun en tilbage? Hej. Selveste gruppekongen. Tak. Jeg kan se, du har lidt af udvalg af cigarer. Ja. Lad os se på varerne. Ja, nogle smukke varer der. Ja. Altså, gruppekongen har været fast kunde her de sidste 20 år. Og hans kærlighed for David Duff, den er jo svær at komme ud af. Så siger jeg tak for en god handel. I lige måde, gruppekongen. Jo, tak. Værsgo. Vi ses igen. Nyd det. Jo, tak. Altså, jeg synes jo, han ryger alt for meget. Og nu ryger jeg ikke cigarer. Man smager på dem.